Og nu cykler vores kære sygeplejerske. Og Jonas skulle godt bruge noget mund til penis. jeg skal lige have brugt noget mund til... Og jeg kan spørge ham her, om han er frisk på noget mund til penis arbejde. For jeg har det lidt skidt. Vi er lige ved at handle i vores yndlingsbutik, det her Costa. Vi har købt noget kaffe og... Ja. Hvad vi købte egentlig? Det er ikke så meget andet. Nogle ting. Vand, flyt, og vi fik noget gratis papir til at tørre os om munden, blandt andet og numsen. Og Jesper har taget sin hat på, fordi det er pissekoldt. Mega koldt. Det kan ikke så koste rigtig koldt. Det er vi glade for. Det her, det er jo så vores hjem. Jeg skal lige vise rundt her. Det her, det er vores seng. Og jeg skal sove inderst, og Jesper sover yderst. Hold nu kæft. Kan jeg ikke zoome tilbage? It's okay. It's a bit cold here. Yeah, because they do not give any heating supply. No. If you go upstairs, you can feel it